Nikolaj, hvad vil man egentlig helst have? Hvis folk ikke synes, det er sjovt, det man laver, er det så bedst, at folk siger buh, eller de ikke siger noget? Så I siger alle sammen jokes på kommando? Yes. Kan I det? Ikke mig. Ikke dig? På kommando, nej. Du er sygeplejerske. Hvis der er nogen, der kommer galt af stedet, ja. Hvor mange er I egentlig, der skal optræde? 5 acts. 5 acts. Men mit act har flest nu. Min gæst har gæster med. Kom med YouTube. Oliver med her. Backstage. Indre by. Det her, vi i aften optager. Wulff og venner. Der er også noget, der banker på deroppe. Det er meget raw backstage, så det her er jo altså Nikolaj Wulff. Han er komiker. Nu kommer der lige nogen backstage. Klokken er 18.45, og han skal optræde klokken 19.30. Så det er ikke fordi, der er pres på, men der er pres på. Du kan godt lige sneak a peek. Må du? Og du kan faktisk også godt lige se publikum, der begynder lige så stille at Og love hvor det. mange siger du, der kigger med? Hvor mange sidder der? Altså, i aften 130. På YouTube 1 milliard. 1 milliard. Ja. Men man går ikke op. Man går ikke op. Nej. Man går op. Du må godt gå op. Må jeg godt gå derop? Ja, ja. Oliver, kan du finde op der uden at falde? Så når de her komikere starter, så går de ligesom ind her, det kender I fra DM i stand-up eller whatever, I nu har set i fjernsynet. Og så går de jo herind, og så skal de sige noget, der er meget sjovt. Så klapper folk, eller også så siger de noget, der ikke er sjovt. Og så får man ligesom bare en losing. Og det værste er vel, hvis folk ikke engang siger buh. Nikolaj, hvad vil man egentlig helst have? Hvis folk ikke synes, det er sjovt, det man laver, er det så bedst, at folk siger buh, eller de ikke siger noget? De plejer ikke at sige noget. Hvad vil man helst have som komiker? Der er aldrig nogen, der buer. Fordi så kommer der opmærksomhed rettet mod dem. Jeg har aldrig oplevet, de buer, men nogle gange så er folk meget stille. Det er meget simpelt. Hvis noget er sjovt, så griner de, og hvis noget ikke er sjovt, så siger de ikke så meget. Okay. Jeg plejer at sige, når jeg er open mic-vært, og vi ligesom skal teste, hvis noget ikke er sjovt, så bare smig. Fordi Nå, du sætter lige nogle spilleregler. Ja, okay. Så hvis de synes, det er sjovt, og hvis det ikke er sjovt, så er det også en form for kontant afregning, der sidder nogen sådan her. Okay. Men passer man også lidt på den enkelte komiker, eller altså sådan, når du lige adresserer de regler, inden I går i gang, er det også for... Det er for alles skyld. Det er for alles skyld? Ja. Okay. Der er mange, der gerne vil sidde bare og se showet, og ikke deltage. Man er nødt til at grine, fordi man giver, hvad man får, og man får, hvad man giver. Ja. Så hvis publikum ikke er gode, så kan du også mærke det op på scenen. Så hvis man er en god publikummer, og det kommer så også tilbage til mig som vært, både på open mics, men i så sandelig også i aften, hvor det jo er mig, der er vært. Så hvis jeg er god, så er publikum god, og hvis publikum er god, så er komikerne Så smitter det på komikerne? Yes. Og så kører det ligesom rundt i sådan et... Præcis, en symbiose. En symbiose. Ja, økosystem er også et godt ord. Grønt træpar, eller ja, dejligt. Nå, fedt. Har I forventninger til, at I skal grine meget, eller skal I bare... Nej, vi sidder helt stålpis. Ja. Hello, guys. You speak Danish? Yes, we do. Yes. Can I shake your hand? Yeah. My name is Lasse. I also speak Danish. Hello, Lasse. So let's do it in Danish. Okay, let's go. Har du så prøvet at sidde i et scenarie, hvor der bliver sagt noget, der er sjovt, men så er der ingen, der griner? Ja. Og hvordan, kan man mærke det lidt? Er det akavet, eller er det... Ja, jeg synes det er meget. Så griner du måske ikke lige så højt. Det er Nej, helt okay. naturligt. Ja. Vi andre ikke griner. Ja. Men lad os blive enige om, det er sjovest, hvis alle griner. Ikke? Så bliver det en kæmpe aften. Hej, hej. Må jeg købe 2 vand? Bare 2 vand, faktisk. Det er simpelthen bare det. Du er her også for at grine i aften, eller? Ja, ja. Nå, det er godt. Jeg tror, du var her, der. Det var fedt. Du tænkte dig at lave noget sjovt, jeg kan grine af, eller? Nej, jeg kan ikke sige noget. Jeg kan en joke. Må jeg sige en joke til dig? Hvad kalder man en fuld frø? Det ved jeg ikke. En spritus. Ja, okay. Så er det første grin hjem, det er godt. Oliver er tørstig. Ja. Han kommer her. Værsgo. Tak. Velkommen til. Hej. Velkommen til. Kan du en god joke? Nej. Jo, i mit liv. Hej. Kan du en god joke? Nej. Det er ligesom på Tinder. Det virker sgu ikke. Jeg kan ikke give dig en joke. Men kan du sige en joke bare lige sådan? Fordi så får du lov at komme ind, men ellers må du ikke gå ind. Ved du hvad, jeg lader dem om det. Skal vi ikke til det? Vil du høre min joke? Ja, det kan. Hvad kalder man en fuld frø? En En fuld frø? det ved jeg sgu ikke. Spritus. Sjovt. Var det? Eller øver du bare? Nej, det var sjovt. Det var skægt. Ja, nu må du gerne gå ind. Ja, velkommen til. Ha' et godt show, tak. 4 mil. Ja. Så vi ikke lister jer ud? Jo, vi går ud bag, vi går ud og venter.
Vi skal ud og sidde blandt publikum og kigge, så der går vi ud nu. Og så går Nikolaj op på scenen om 3 minutter. Så nu skal vi ud sammen med alle de andre. God aften, Hotel Cecil! Nu ser jeg har fået min første hemorrhide. Jeg vil række hånden op. Jeg havde også startet rygte, hvis jeg havde gjort det. Du skal ikke knippe Bettina, og røvhovedet falder ud på det. Hun har lige sagt, pust mig på... Hun har lige sagt, pust mig på fissen. Men det gider jo ikke at være. Altså, jeg gider ikke være hende inde med hagehår og hemorrhider. Altså, Det var sjovt. Det er da pisse usexet, altså. Ja, men det er også fordi, at jeg er sindssygt god til at rappe, så hvis jeg bare kun snakker om rap, så er jeg arrogant. Det er klart. Så derfor er jeg nødt til at tage skylden. Fordi du ved, du er per definition god til at rappe, ja. Jamen, så det skal du ligesom... Jeg snakker meget om det, så når der sker et eller andet, så er jeg nødt til lige... Så tager du den for at kompensere, ikke også? Så man ikke synes, du er en idiot. Hej. Elias Ben Affia. Hej, og du skal også optræde. Ja, det skal jeg. Yes. Og du er sindssygt god til at rappe. Ja, Men du er også sjov. jeg har grinerne. Eller er du kun god til at rappe? Jeg griner det, jeg laver også stand-up comedy og sådan noget. Så Og du gør sådan her, du blander det sammen. Præcis, ikke? Det er det, vi skal se i dag. Det griner rimen. Det er sådan en lille showcase fra det, som et langt show, jeg laver, så er der temaer nogle gange. Sidste gang lavede vi Robinson-ekspedition. Robinson-ekspedition 2027. Så vi skal bruge 3 emner at starte på, og der er det jeres opgave som publikum bare at kaste ting op mod, og så lad os se, hvad der ligesom lander. Så nogle emner, råb i munden på hinanden. Skyd. Snappen, ja tak. Snapchat. Folketingsvalg. Jonathan Spark, der er lige nemt nok, synes jeg. Men det er måske også et emne, hvor man kører på uden at have lyst. Nikolaj Wulff, samme joke. Snapchat, folketingsvalg og Lolland. Så bliver det altså lidt sjovere med en DJ, så vi ikke lige laver en alarm for DJ-stilling. Og han er akkompagneret af den altid gode Elias Ben Affia. Lav noget alarm for grin og rim. Hey, hvad så? Hej, det godt? Fuck, hvor fedt. Snapchat, folketingsvalg og lolle. Yeah, det er på tide, vi holder folketingsvalget. Så kan vi alle sammen jo lolle af landet. Yeah, okay, og det er ikke noget angreb. Jeg er her for at skabe nogle minder, ligesom om det var Snapchat. Yeah, okay, og det er ikke nogen forkølelse. Jeg håber ikke, I kigger på mig og ser et Snapchat-spøgelse. Yeah, men det er vildt fedt. Ræk hånden op, hvis I har Snapchat og gerne vil have et dick pic. Oh yeah, det var lige vidt. Det var lige før, at det kom til at være kritisk. Yeah, shit, okay, men den bedste i fadet. Men er der, altså kommer mor og far og farmor og farfar, eller er det fremmede mennesker alle sammen? De er fremmede for mig. De er fremmede for dig? Men der er et crowd, som kommer til at vurdere dig. Er du sjov eller ikke sjov? Ja, altså de kommer til at synes... Fordi folk, når de sætter sig ind for at se underholdning, sådan som jeg ser det i hvert fald, så vurderer de. Så sidder man og slapper af, og så vi er jo vi er samarbejde. Der er mange entertainere, der tror, at nu er det mig mod jer, men det er det ikke. Det er, men måske er det også, fordi jeg laver freestyle rap, der er det jo også sådan en... Du siger noget, som for mig så sådan... Men du vil helst have, at folk sidder og siger, ha, en gang imellem. Jo. Eller hvad? Jo. Ja. Altså, de må gerne grine mere ægte, end den du lavede. Hej. Right. Lige måde. Går det godt? Jeg har ikke engang inviteret ham. Det er en af mine venner, som kommer. Var det fedt? Hej, jeg hedder Lasse. Velkommen til en sjov aften. Hvordan finder man ud af, at man kan det? Altså, der er nogle små bedtebørn, eller hvornår starter det? Men jeg tror også, det er en fejlantagelse, at man kan det. Jeg kunne det i hvert fald ikke. Så du skulle lære? Jeg stod i 8. klasse. Yeah. Slut. Ja, så klart. Ja. Så en eller anden dag, så var der en, der sagde sådan, og du er ikke særlig god, fordi din mor er en ko. Eller så lige, så nu rimede det, og så bygger man på og lærer flere og flere. Og til at starte med gentager man også lidt sig selv lidt meget og sådan noget. Og så til en eller anden dag, så har man sådan et kæmpe vokabular af rim. Så du skulle blive dygtig til det. Det var ikke bare noget, du ikke var født med at kunne det der, du kan. Jeg bliver også lidt provokeret nogle gange, når folk er sådan, jeg vil ønske, at jeg kunne det der. Jamen, men jeg har også lagt 15 år. Jeg så dit første show. Nej, men man kunne se, der var potentiale, men man kan jo virkelig godt se, du er blevet langt bedre. Jeg var ikke god, det var jeg ikke. Altså, Du var ikke god, men man kunne se, at du ville kunne blive det. Og den forskel, der var på dig og mange andre nye, som jeg så, det var, at du havde en helt vild agerighed. De shows, du ikke var på, der var du sådan, må jeg ikke lige komme op og freestyle, må jeg ikke lige komme op og spytte, når man kunne se, at du ville det virkelig. Det var noget af det, der virkelig for mig skilte dig ud fra mange af de andre. Jeg tror, du er ret i det der med, at jeg gjorde det så meget, var også grunden til, at jeg blev god, og nu har jeg gjort det så meget, så nu gør jeg det kun for pengene. Det er den eneste grund til, at jeg giver folk for tit op med ting? Altså, hvis folk vil blive dygtige sådan noget, nu siger du, at du har... hvis de vil. Ja. Men det er jo også meget, og hvis du ikke kunne lide freestyle rap,
Der vil være meget at freestyle-rap, så længe som jeg har gjort. Men jeg tror, hvis du ikke giver op på noget, og du ikke er fuldstændig uddisponeret til det, hej? Ikke sådan, fordi Du beviser det jo, så kan man blive dygtig. Ja. Det har du bevist. Det tror jeg. Sådan her ser jeg ud hele tiden. Jeg har set sådan her ud, mens jeg har lagt an på kvinder. Er det fordi, det er snart? Du er fri om lidt? Okay, så skal jeg virkelig skå. Okay, er det derfor, vi skal på Bogen til weekenden? Er der forskel på stand-up og... Eller er det stand-up? Er det komikere, der laver stand-up, eller er du stand-upper? Jeg vil sige... Gud, det lød gammelt. Den øverste del af paraplyen hedder komiker eller comedy. Okay. Og så er der nogen, der laver revy, og nogen, der laver sketches, og nogen, der laver TikTok-show. Så stand-up-komikere, vi optræder på en scene. Okay. Så er der nogen, der laver alt muligt andet. Okay. Så jeg er en stand-up-komiker. Ja. Men jeg laver også alt muligt andet. Ja. Kæledyrenes dag. Og jeg kommer ligesom ind, og det første, jeg bliver mødt af derinde, det er en række af kattebuer. Nogle var åbne, og nogle var lukkede, fordi man i dag kunne få lov at kigge på katte. Fordi man måtte afgive sin stemme i konkurrencen Miss Nordsjælland. Nikolaj, hvor gammel er du? Jeg er lige fyldt 31. Okay. Hvordan 31 år siden, da du bliver født, vidste du skulle stå her? Hvordan er du endt her? Ikke allerede for 31 år siden, men jeg vidste godt ret hurtigt, at det var det her, jeg synes var spændende. Ja. Det var noget med et par stand-up DVD'er på loppemarkedet, og så var det man ligesom så på sin PlayStation 2. Og så var der en sekvens i forbindelse med noget fodboldtræning, hvor vi stod og ventede på at blive hentet. Og så sad mine kammerater på en palle, og så citerede jeg noget fra Uffe Holm Show 2, jeg lige kunne huske, fordi vi snakkede om Nick og Jay. Okay. Og det var så faktisk første gang, jeg lavede stand-up i en alder af 10. Jeg tænkte jo ikke, det var stand-up, men jeg mærkede, de grinte, og jeg tænkte, fedt. Så du opdagede, at du kunne få lidt mere end din mor og far til at stå og grine af et eller andet, du lige sagde? Og de griner sgu slet ikke. De er her i aften, men de så meget følger de sgu ikke. snakker om, hvor klamt det er, at mænd sender dick pics, og jeg føler, at generation X og ældre, vi har fået lidt dårlig renommé, så jeg tænker, den tager jeg lige. Jeg tager lige den nemme. Så kigger jeg lige på de her papbørn og siger, det er sjovt, fordi min generation, da vi var unge, der var faktisk ikke nogen af os, der sendte dick pics overhovedet. Og de køber den. De køber den. Dumme som de er, mand. Det går ikke op for dem, hvor fantastisk vanvittigt projekt det vil være at sende et dick pic, da jeg var ung. Man kommer hjem fra skole og tænker, hende der, Hanne der, hun er sgu lidt fræk. Så kommer man ind, og så skal man finde det gamle spejlerflekskamera frem, ikke? Der er ikke en skide film i, ned i kiosken. Hvad skal det være for en opløsning tilbage igen? Nu har jeg en film, Så skal man have et stativ fundet frem, der kan lide en rigtig vinkel, ikke? Og det må også selvom lidt bedre linse, måske en makro, måske en telelinse, et eller andet. Den skal være stillet op. Så får man taget billedet. Så skal man i mørkkammeret. Har man nu alle væskerne ind og fremkalder, så skal det hænge det tørre. Men det er godt, fordi man har opdaget, man har heller ikke nogen kuverter. Ned i kiosken igen. Så skal man finde kuverterne tilbage igen. Hvor fanden er det nu lige hende der Hanne, hun bor henne? Så tænker man så. Men navnebogen. Jeg finder lige navnebogen. Ud, så er der sgu mange, der har det efternavn. Så må du lave nogle flere kopier af det billede der. Tak skal I have. I kender det. Hey. Er du tilfreds? Jeg synes sgu da, det var sjovt. Ja, jeg sender det jo ikke normalt til folk, så nu har jeg glemt, hvad begrebet er. Dick pic. Ja. Det var morsomt. Tak. Det var fandme sjovt. Hvornår lykkedes det så for dig derinde? Altså, hvad er succeskriterien, når du har stået derinde i kvarter 20 minutter? Hvornår du sådan... jeg kom i mål. Som sekretær med, at om leverer det godt, siger det tydeligt, at jeg har styr på for rækkefølgen. Altså, det er ikke sådan... Hvor meget kunne man ellers flyde det? Præcis. Kunne man nogle andre jokes, det kan man aldrig sige. Nej, jeg kan aldrig. Jeg tager det meget sådan. Så at du har leveret det, du havde lovet over for dig selv, så er det godt. Ja, og ramte jeg den rigtige, formulerede jeg det ordentligt, jeg har sagt tingene på den måde, som jeg synes, der giver det bedste feeling. Og så har jeg eksperimenteret med eneste aften med at flytte timingen. Ja, det er klart. Og man kender meget til en anden gang, og så videre. Ja, præcis. Ja. Også fordi så men hvis jeg sætter den i den rækkefølge, så bliver det lidt mere. Så. Ja, det giver mening. Ja. Fedt. Er I tilfredse? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Jeg kunne ikke finde på en indkøb. Det var sgu da sjovt. Og du gætter Billes her. Efter et minut. Det var skide godt. Det var sindssygt. Det der med freestyle, som man jo ikke ved, fordi virkelig så er det bare, jeg ved ikke, hvem det er. Nej, men det var ordet, du jagtede, ikke også? Altså, det var fordi, det rimede. Det var fordi, det var bare et eller andet, der rimede, og så sådan, jeg ved ikke, hvem det er, og så skal jeg bare finde på et eller andet, der rimede, at det bliver det kaos. Men det er også et rigtig rimeord. Fanden kan det være? Helt seriøst, at det bliver det kære?
Hvor kommer den der idé fra til sidst med kjolevæksten, og hvor meget cyanid har man drukket? Noget, jeg fandt på. Right. Elvis, Sidney Lee, Kim Larsen, Princess Diana, Jesus, Michael Jackson. Jeg tænker uhatter. Jeg er virkelig rest in peace til Princess Diana. Rest in peace til Sidney Lees. Og alle de arv, som der for mange mennesker bare hele tiden skal videregives. Men nu vil jeg påkalde mig. Jeg fandt på det bare derhjemme en dag, hvor jeg sad helt bagt. Og så kom jeg til min meget skæv tanke, ikke? Så kom jeg til alle de andre freestyle-rappere, og så sådan, gang jeg har fået en idé. Det er et freestyle-koncept, der aldrig har set før. Heks med en, der kan snakke med de døde. Så fortalte jeg dem om det, og så sagde alle, det kommer ikke til at virke. Og jeg synes, det er en af de sjoveste ting. Ja, nu lige gjort det. Ja, vi har lavet den. For første gang, vi lavede den, der virkede den også fuldstændig fantastisk. Ja. Og det er en af de, sådan, der, hvor man er ekstra nervøs, fordi vi har det her party-trick. Når man kan freestyle rap, så kan man freestyle rap. Så hvad kan du ellers gøre med det? Og det er egentlig sjældent, man finder på noget, der er så ud af boksen i forhold til... men stadig freestyle rap. Præcis. Ikke sådan præcis. Fordi det var folk købte den. Folk købte den. Jeg synes også, folk købte den godt. Ja. Tillykke. Det var skide godt. Jeg skal lige snakke med Så har du, fordi jeg har jo hørt Kasper, Frank, de lidt gavede typer snakke om, at stand-up ikke rigtig var en ting i starten af 00'erne. Mm. Der er du selvfølgelig en lille knejt. Ja, det var jeg ikke en del af. Nej. Men da du opdager stand-up, der er det ligesom rimelig veletableret, eller har du været med til også at... Har du lavet noget nyt, eller sådan, har du tappet ind i noget eksponentielt, eller... Jeg kan jo en hindsight godt se, at jeg var en del af det, vi nu kalder Comedy Fight Club-bølgen. Hvis du kan huske Comedy Fight Club, så kom der lige pludselig i 9-10 stykker. Eller sådan op og sige nogle... Søpavillon, ja. Pelle Venegård var jeg der sådan noget. Kan jeg tydeligt huske. Og så var der det nye kuld med Stockholm og Morten Wigman og Rasmus Ellerskov og alle de gode, ikke? Ja. Og så kom der bare en bølge af nye komikere der i 10-11 stykker. Der er ikke så mange, der stadig optræder. Nej. Men nogle af dem ved man, hvorfor folk stopper? Er det bare, der ikke er penge i det, eller? Der er ikke en skid penge i branchen. Det er rigtig meget for the love of the game. Fordi du synes, det er fucking sjovt? Ja, det her det bliver jo en kæmpe aften, og jeg glæder mig helt vildt. Ja. Jeg kommer ikke til at tjene en krone på det. Gør du ikke det? Overhovedet ikke. Den tager vi nu. Du går ikke ud og køber en bil efter i aften? Nej. Jeg tager toget, hvis jeg er heldig. Og jeg står af en gang før, så jeg kan spare en zone. Præcis, ja. Bare gerne sige tusind tak til Nikolaj Wulff, fordi han har inviteret os med til det her, fordi han altid tror på os. Det var showet for i aften, mine damer og herrer. Mit navn er Nikolaj Wulff. Det var mine venner. Og det er I også. Tak for i aften! Jeg synes, det var sjovt at arbejde med et hold, som har et bevist niveau, hvor de første par gange, vi har gjort det, der har det været de her uprøvede, som ikke har haft et klip. Altså de andre Wulff ja, præcis. Ja. Pensum. Hvad gik bedst af alt det, du havde tænkt? Alle folk. Jeg synes, det, der gik værst, var min egen del. Jeg synes hurtigt, jeg kunne mærke, at publikum var sådan lidt, ja, nu har vi set dig. Hvad har du? Hvor er dine Hvad har du med i posten, ikke? Ja. Men jeg synes også, vi rammer den der rigtig gode linje mellem, at det ikke bare er et tada-show, men at der også er streg under Wulff og venner. Ja. Så er jeg lige med i den ene ting og i den anden ting. Ja, jeg lagde mærke til, at du kom ind undervejs, og så var der noget med Morten og den der maske. Ja, det var fjollet. Du så også kom ind. Fandt de på det nu her? Eller havde I planlagt? Det planlagde vi i går. Så det er relativt spontant. Og så kigger mit papbarn over på mig, appellerer til den bløde papfar og siger så: Hvor gammel var du, da du fik din første smartphone? Jeg sagde 38. Jeppe, super duper. Jeppe, du får nu lov at bestemme, hvad det næste bliver, der kommer til at ske. Og hvad end du vælger, kommer til at ske, okay? Totalt. Så nummer 1 eller nummer 2, og det kommer til at ske. Nummer 1 eller nummer 2. Hvad siger du? Nummer 2. Det er serviet-tricket. Jamen, jeg har ikke engang set det endnu, altså. Vi kunne også slutte showet. Altså, det er nogen, der foretrækker, men det er sådan... Nu skal vi lige sidde og hygge lidt. Der er sikkert også et hav af mennesker derude, der lige vil sige hej. Fordi det er jo... nogen, der kender jer. Ja, altså det er... Og det er desværre ikke så mange, der vil have et billede, som det er... Min mor og far lige vil sige hej. Men jeg venter lige på, at det ligesom tynder ud, for ellers så kan jeg stå derude i en time. Ja, det er klart. Ej, jeg synes, det kæmpe succes. Jamen, havde I et godt show? Jamen, vi sad jo som... Nu overtager interviewet. Vi sad jo trofast. Ja, lad os vente den om. Ja. Og vi grinede. Det gjorde du også. Altså, jeg synes virkelig, det var... Jeg sidder og tænker på, hvem kunne egentlig bedst lide, hvis jeg lige skulle sige en favorit. Det er jo det, jeg synes, der er så fedt. Jeg kunne faktisk... Det må man godt, fordi der er jo ikke nogen af dem, der konkurrerer. Der er ingen af dem, der laver noget af det samme. Nej, det er jo det, fordi det er derfor, jeg egentlig står det er og synes, det er faktisk lidt svært.
Jeg synes, hende, der startede, var fucking sjov. Ja, Audrey, hun som er spillede meget på amazing. sin alder. Og var Hun er virkelig en af de OG's altså en også. karakter. Tak, Nikolaj. Selv tak. Fordi vi må kigge med. Stor fornøjelse. Ind og find det. Showet, for fanden. Hernede. Når medicinen virker, så vil der så sådan en lille hudlap tilbage. Den går ikke væk. Den skal jeg lige have igen, hvad sagde damen? Men du skal bare vide, at når medicinen virker, blodet har forladt den, så sådan en lille hudlap. Altså, som den skal bo her? Eller hvad? Jeg tror ikke helt, jeg forstår, hvad... Hende gider jeg slet ikke at være med en hudlap ud af røven, altså. Jeg er stadig single. Jeg prøver at sælge det her til højst bydende, ikke? Eller bare bydende på nuværende tid.